Huawei har lanceret Mate 20 Pro, og det du skal lægge mærke til ved den her telefon, det er, at det er kun Pro-udgaven, der kommer til Danmark. Den, der hedder Mate 20, kommer altså ikke. Vi får den store model med 128 GB intern hukommelse, mulighed for udvidelse af hukommelsen og i øvrigt også 6 GB RAM. Når man sådan kigger på telefonen og betragter den, så er den ret lækker. Punkt nummer 1. Punkt nummer 2, der er et ret stort batteri, der endda understøtter ret vild hurtig opladning, plus ret vild trådløs hurtig opladning. Det vil der være rigtig mange, der er glade for. Og så bagpå er der sådan en helt flot kamera, både med hvidvinkel og ultrahvidvinkel, og du får også ekstra fokus, ekstra fokuseffekter i form af ny portrættilstand og bokeh-tilstand, der kan gå helt ned på 2-3 cm. Så det er altså virkelig, virkelig tæt på, at du kommer med den her telefon. Det, du skal lægge mærke til videre, det er, at Huawei de har kopieret en del af betjeningen fra Apples iPhone X-serie. Det der med at swipe op fra bunden, og så er du tilbage ved hjemmeskærmen. Det der med at swipe op og holde, så får du multitasking, det findes også på den her nye Huawei-telefon. Men ikke nok med det, de har også lagt Face Unlock ind, så man kan låse op ved bare at kigge på telefonen ovenikøbet med en 3D-scanner og med en dot-projektor, ligesom på iPhone, og ja, så fungerer den så også i mørke. Og som om det ikke er nok, ja, så er der selvfølgelig også en mulighed for at låse den op med fingeraftrykslæseren, ikke på bagsiden, men blot ved at lægge fingeren på skærmen. Der er ret mange innovationer i den her telefon, som faktisk gør den værd at kigge på. Huawei Mate 20 Pro kommer til Danmark den 5. november. Prisen bliver 7.499 kr. Uden abonnement. Snart kan du læse min store anmeldelse af Mate 20 Pro på meremobil.dk.